Så har vi forbindelse til Adnan Abdic med os fra vores studie i Aarhus. Du tilhører den retning inden for islam, forstår jeg, der kaldes for salafisme, og mener altså ikke, at muslimer bør stemme. Prøv at forklare kort til den undrende befolkning, hvorfor det skulle give mening. Det giver nemlig ikke mening at stemme for os muslimer, da det gavner ikke muslimer at stemme. Vi har set, hvad demokratiet har ført til. Den krænker profeten Muhammed sallallahu i demokratiets navn, under ytringsfrihedens navn. Så dermed, jeg mener, hvis jeg stemmer, så er jeg med til at give accept på, at profeten Muhammed sallallahu kan krænkes, og dermed kan jeg også give accept til det droneangreb, Danmark sender i de muslimske land. Og alt lovgivning tilkommer først og fremmest til Allah subhanahu wa ta'ala, og derfor er det ikke tilladt for os at stemme på menneskeskabte lov og regler. Det lyder jo så udmærket. Altså man kan sige, at der er lidt kluder i logikken, fordi hvis der var et flertal i Danmark for ikke at bruge droner, så ville demokratiet jo have sejret og dermed have skånet folk. Men lad mig være meget mere konkret, fordi du siger, at alt står i Koranen, og man skal bare følge, hvad der står der. Hvad siger Koranen for eksempel om færdselsloven, fordi der er jo tale om, at man for eksempel skal sætte hastighedsbegrænsningerne op til 130. Hvad siger Koranen om bevillinger til sygehusene, om overbelægning og bevillinger til for eksempel børnehaver og skoler? Hvad siger Koranen egentlig om det? Hvis vi kigger på den første velfærdsstat, den kommer under den islamiske khalif, og velfærdsstaten er Umar bin Khattab radiyallahu anhu, så derfor velfærdsstaten er fra islam, og selvfølgelig er der en velfærdsstat i islam, og dermed giver rettighed til de syge at komme på sygehus, og de fattige en tag over hovedet og så videre. Så det er der slet ikke nogen diskussion om. Men synes du, det fungerer i Danmark lige nu? Synes du, det fungerer for eksempel bevillinger til sygehusene, lad os tage det, eller ældrepleje? Synes du, det fungerer godt? Det kan man godt sige, det fungerer. Jeg har ikke noget imod det danske velfærdssystem, som er overensstemmelse med Koran og Sunna, men der, hvor jeg har med til, hvor man krænker andres religiøse følelser, og dermed, men først og fremmest, den største problem er, at vi muslimer, og det er ikke kun os muslimer, der ikke stemmer. Vi har set 16.000 Jehovas vidner, som ikke også stemmer. Og vi har set, sidste valg var der 15%, der var sofavælgere. Hvad gør man ved dem også? Så på den måde, der er mange, der har sagt... Undskyld, dem taler vi naturligvis også med. Altså, det er ikke fordi... altså, jeg synes bare, det er interessant, fordi der er vældig mange muslimer i Danmark. Og derfor er det interessant at høre dit synspunkt. Så mit spørgsmål er stadigvæk, du går ind for den danske velfærdsstat. Du synes egentlig, som er overensstemmelse med Koran og Sunna, fordi velfærdsstaten er overensstemmelse. Hvad du siger efter Koran? Jeg forstår ikke det ord, du bruger. Efter Koran og Sunna, det betyder profeten Muhammed sallallahu sædvane. Muhammeds sædvane. Hvad siger Muhammeds sædvane om for eksempel børnehaver? Vi har set Umar bin Khattab, det giver retten til børnene at gå i skole og så videre. Vi har set, det er ikke nogen problemer. Der hvor det kommer, det er at lovgive om noget, som Allah subhanahu wa ta'ala har forbudt. Det er der problemet kommer. Ved at krænke andre religiøse følelser, om det er jøder, om det er muslimer, om det er kristne, det er ikke tilladt. Og det er der problemet kommer. Problemet kommer ikke i velfærdssystemet, problemet kommer i at krænke andre. Og vi har set det her politikere, som er med til at krænke profet Muhammed sallallahu, og dermed kommer de løbende, når der er valg, så kommer de løbende over til moskéer for at få nogle stemmer fra muslimerne. Og selvom de har været med til at anerkende den lov, der tillader at krænke vores Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Hvad er det, du siger til sidst? Jeg forstår ikke... Fred være med ham. Nå, okay. Det er jo bare fordi, vi taler oftest dansk jo her i studiet. Så i dit verdensbillede, hvem er det så i Danmark, der skal beslutte de ting, som optager os danskere? Jeg går ud fra, at det også optager dig. For eksempel uddannelse, ældrepleje osv. Hvem er det, der skal bestemme det i Danmark? Vi har ikke nogen problemer med uddannelse og så videre. Nej, hvem er det, der skal bestemme? Vi har den problem. Det er os selvfølgelig. Det er en islamisk lært, men det er selvfølgelig mennesker, der skal stemme, hvordan det er bedst for vores børn at komme i skole og så videre, og hvad der er bedst for vores børn og uddannelse og alt det her. Der er ikke nogen problemer. Det er ikke noget galt med det angående med skole og så videre. Der er ikke noget galt, at muslimer går i skole og så videre. Så det er ikke det, der er hovedpointen. Hovedpointen er problemet angående at krænke andre, og hovedpointen er at lovgive om nogle lov, som er forbudt i islam, som bliver tilladt i demokratiets navn. Jamen det kan man jo bare gå ind i demokratiet og så argumentere imod det.
Det er jo, Ja, altså, men der er jo så noget giver jeg- ulogisk i, at du siger, at I bliver trådt under fode, og derfor vil I ikke være med. Men sagen er jo, at man skal overbevise andre mennesker om sit synspunkt. Så jeg forstår ikke, jeg skal lige stille spørgsmålet, inden du svarer. Det jeg ikke forstår stadigvæk, det er, hvem er det, der skal bestemme? Er det nogle imamer, der skal bestemme, hvordan normeringerne skal være i børnehaverne, eller hvordan skolen skal fungere? Jeg er virkelig i tvivl. Forældrene kan stemme om det, hvad der skal ske i børnehave. Det er ikke det, der er galt. Det, der problemet er noget helt andet. Det, der modstår Koran og Sunna, vores lovgivning. Og det er det samme, vi har set Jehovas vidner. Det vil også have, deres herre skal bestemme lovgivning osv. Og ja, men det er, vi mener som muslimer, at det er Allah subhanahu wa ta'ala, der bestemmer. Så nu er det jo grundlovsdag i dag, og vi fejrer blandt andet, at det er 100-året for, at kvinder i Danmark og andre dengang undertrykte befolkningsgrupper fik stemmeret. Er det en fest, som du ikke ønsker at deltage i? Jamen, jeg mener, som du mener, at grundloven er det højeste lov. Jeg mener, Allah subhanahu wa ta'alas lov er den højeste. Så på den måde... Det er med på. Det er jeg fuldstændig med på. Undskyld, jeg skal lige sige til dig, siden du nu nævner mig, jeg mener ikke for eksempel, at alle love står over alt muligt. Altså, det er slet ikke det, jeg vil have dig til at forholde dig til. Det, jeg vil bede dig om at forholde dig til, det er, hvordan demokratiet i din verdensopfattelse skal have en fremtid i Danmark. Skal det afskaffes og erstattes af noget andet, eller hvordan ser du det? Jeg mener, at Allah subhanahu wa ta'alas lov og regler, det er det bedste, og jeg mener selvfølgelig for enhver menneske, men det er først og fremmest mennesker, der vælger selv, om de vil følge Guds lov og regler, og vi er ikke det eneste, der er ude på. Der er faktisk rigtig mange antidemokrater, om de er muslimer og ikke muslimer, i den her valg, som har valgt at ikke stemme, så det er ikke kun os. Nej, det forstår jeg. Jeg undrer mig over, at hvis man har det synspunkt, og man lever i Danmark, hvorfor? Jeg kunne forestille mig, at du har valgt at bo i Danmark. Det kan være, at jeg tager fejl, men det lyder som om, at du har valgt at bo her. Hvorfor har du valgt at bo i et samfund, hvor der ikke er udsigt til, at din samfundsmodel vil komme til at nyde fremme de første, 200-300 år? Hvad gør vi så med de danskere, der ikke selv stemmer? Dem taler jeg med, dem taler jeg gerne med i morgen. Og det er Jehovas vidner, som heller ikke stemmer. Dem vil jeg spørge i morgen. Hvor skal de smutte hen? De fleste gange stiller man det spørgsmål, hvor skal de så hen? Men er der ikke plads i demokratiet til os, eller er der kun plads til dem, der er enige med demokratiet? Er det det, der kun er plads til? Er der kun plads til dem, der er enige med demokratiet? Nej. I demokratiet? Ja, altså nu er det mig, der interviewer dig, sådan set, og jeg tror, folk er mere interesseret i, hvad du mener, end hvad jeg mener. Men er der ikke plads i demokratiet til dem, der er uenige i demokratiet? Det er der jo helt tydeligt, siden du sidder her og taler jo. Fint. Så har du selv fået svaret selv. Nej, jeg har ikke fået svar. Jeg spørger, hvorfor du har valgt at bo i Danmark, hvis du ikke synes, at det er den demokratiske model Hvad laver de danske soldater med tvangsdemokrati i vores land? Hvad laver de med droneangreb i muslimske lande i vores land? De udfører en demokratisk besluttet... Demokratisk besluttet, og jeg har besluttet at blive her og fremme Allah subhanahu wa ta'alas lov og regler til danskere, hvis de vil acceptere. Adnan Avdic, tak fordi du prøvede at kaste lys over det her noget komplicerede emne på en grundlovsdag og på 100-årsdagen for kvindernes stemmeret og valgbarhed. I helvede med grundloven.